Men vi er på toppen. Eller, jeg skal ikke sige toppen. Nej, jeg ved for dig selv, mand. Ja, jeg føler mig på toppen i hvert fald, men JK knap så meget. Jeg lagde en story ud, og, sådan, og der har været rigtig mange, sådan klart overwhelming, af folk, der bare skriver, åh, god bedring, JK, og det er fandme i orden, og respekterer sig, og skud til jer, alle jer, der har skrevet. Der er så også nogen, der er nogen, der kalder den fraud, først og fremmest, jeg synes måske, sådan, det er voldsomt nok. Jeg beklager, okay, det er mine boys, jeg tager den på mig. Og så er der så også, der var en, der skrev, det lyder alvorligt, at han vil dø. Så sådan lidt, altså, jeg kunne måske godt se min besked, bare sådan, sådan lidt, når hey, JK er blevet syg, og så ikke rigtig sådan nogen, udover kontekst, men altså, yeah. Altså nej, det er bare, altså, ja, det er så negativt. Hey, ja. Ja, det giver måske sig selv, siden du er her. Nej, men altså, jeg er sådan lidt typen, at hvis du var på positivt, så tror jeg, jeg kommer alligevel. Fordi, jeg vil bare gerne sådan, have det der, få det overstået. Giver det mening? Nej. Nej, okay. Auba, han har haft det 2 gange på 4 måneder nu. Det er ikke sådan, det bare fungerer åbenbart. Nej, men det er jo det der med, så får du, så får du dit, nej, vent, nej, det skulle da ikke engang. Jeg er ikke, nej, ved du hvad? Det er faktisk det shipper. Det skal jeg slet ikke ud til mig om. Jeg er slet ikke hvordan det fungerer længere med coronapas. Så, anyways. Coronapas? Du skal bare være vaccineret? Det er jo det der med, at du... Ja, men det er jo nemlig også det. Fordi det var nemlig det før, at der var vaccination. Så kunne du få det coronapas, hvis du havde haft corona. Ja. Yeah. Så kunne du jo slippe for at blive testet. Men så var det nemlig lige kommentarer om, det er jo ligegyldigt, for du er vaccineret nu. Så eller jeg i hvert fald så... I mean, yeah. Jeg vil ikke have corona. Jeg har stadig ikke haft det. Nej. Heller ikke mig. Skal vi lave tweet, som kan jeg sige, I'll never get COVID. Og så se, om vi kan jinx os selv. Nej, forhåbentlig ikke. Jeg håber også at kunne holde mig fri af det. Men noget jeg også håber at kunne holde mig fri af i 2022. Fuck, jeg havde ikke noget sjovt at sige. Ej, jeg håber jeg kunne lave sådan en banger transition. Jeg prøvede. Du har ikke lært det endnu. Jeg føler jeg skal carry lidt her, og det er sådan, så prøver jeg lige at lave sådan en god transition, og så sidder jeg bare sådan og kigger rundt. Hvad kan jeg perspektivere til? Ah, shit, jeg har ikke nogen idé. Du kan lade noget at lave min transition, så det er fordi jeg har noget at sige. Jamen, det havde jeg ikke der nemlig. Det var sådan, så lave den? Det ved jeg ikke. Jeg troede, jeg kunne sige noget sjovt. Jeg troede oprigtigt, jeg havde noget fedt at sige, men det er fordi, det jeg så ville ind på, det var faktisk slet ikke noget med det at gøre. Det er bare sådan, jeg synes bare, de er meget søde, de her balloner her, som ikke rigtig har så meget luft i. Men jeg tror også, det er fordi, altså, du står lige op og ned ild, så sådan, skal ja, de smelter nok. Ja, præcis. Det de sprænger i luften. Eller, du skal tænke på, vi optager også noget. Også lige 2 dage forsinket. Der kan det så nå at miste meget luft. De der, de pustede op i fredags. Det er faktisk rigtigt, ja. 6 dage siden. Ja. Det er faktisk true. Så, og de klarer den. Ja, enig. Lidt ligesom mig. På vej ned, men, ja, der. Det er faktisk utroligt sådan, sådan beskrivende af din tilstand, ja, lige pt. Det er sådan, vi er her lidt, mangler lidt luft, men I mean, still going strong.